igennem en hel år. Vi vil gerne spille et nummer, der hedder Lille Mirakel. Og det er noget, vi selv har fundet på. Det er rent faktisk mig, som der er danser. Og jeg skal også synge. Han er danser og synger. Jeg sidder og spiller guitar. Og nu tror jeg, vi starter. Nej, hvor er det? Lille Mirakel, der skoer Max. Du sagde med kultur, malet på husesur. Lille Mirakel, han skal ud og lave fars. Da han kom med far, stod han foran sin dag. Og det var så det. Vi ses nok en anden dag. Farvel! For vi laver nemlig en ny. Farvel. Stem på os! Stem på os, så det bliver nok godt. Vi har allerede fået 1 million hit.